Der var engang en gård, som lå helt ude på landet, helt over landet og mark og bakker. Og derude boede der en herregårdsmand. Han havde 2 sønner. De 2 sønner, de ville gerne fri til prinsessen, for hun havde nemlig sagt, at hun ville vælge den mand, som kunne tale allerbedst for sig. Og herregårdsmandens 2 sønner var rigtig veltalende mænd. Den ene, han kunne det latinske leksikon fra ende til anden. Og derudover, så havde han også læst alle byens aviser, og kunne alle byens aviser for de sidste 3 år. Den anden søn, han var den klogeste, for han havde læst alle de klogeste mænds bøger, og kunne huske det hele uden ad, og kunne sagtens tale om staten, og var rigtig velformuleret. De 2 mænd, de ville drage mod prinsessen, når de var klar. De brugte 8 dage på at forberede sig til at tage mod prinsessen. Og da dagen kom, stod tjenestefolket ude i gården og sendte dem afsted. Den første søn blev sendt afsted på en hvid, helt mælkehvid smuk hest, og den anden søn blev sendt afsted på den sorte, elegante hest. Da de blev sendt afsted, kom der lige pludselig en 3. søn løbende. Hvor skal I hen, siger han. Hvor skal I hen? Jeg vil med. Og han får så at vide af sin far, at de alle sammen skulle op og se og fri til prinsessen. Og han ville selvfølgelig også have en hest. Klods Hans hedder han. Klods Hans ville også gerne have en hest, og spurgte derfor sin far. Far, må jeg også få en hest? Jeg vil også hen og have prinsessen. Jeg vil have prinsessens hånd, og hun vil have min. Og hvis hun ikke vil have min, så tager jeg hende alligevel. Sikke noget pladder, siger faren. Det kan du jo ikke sige. Man skal være velformuleret, for at prinsessen kunne tænke sig at blive gift med en. Du får ikke nogen hest. Men hurtigt fik Klods Hans en idé og hentede sin ged, fordi hans ged var nemlig hans egen. Og hans ged kunne lige netop bære hans vægt til at drøne afsted mod prinsessen. Så afsted skyndte han sig efter sine brødre, som langsomt red afsted på deres heste. Og overhalet kom han og sagde, Halli halløj, her kommer jeg. Se hvad jeg har fundet, siger Klods Hans til sine 2 brødre. Og tilbage kigger de på ham. Hvad har du fundet, bror? Jeg har fundet en krage, som jeg vil servere og stege for prinsessen, siger han. Ej, det gider prinsessen jo ikke have. Hun vil have en velformuleret mand, siger brødrene, og drager afsted på deres hest. Ikke længe går der, før Klods Hans hælder ind på sine brødre, siger, Halli halløj, her kommer jeg. Og fortæller igen, se hvad jeg har fundet. Brødrene kigger igen. En træsko, som er gået i stykker. Det vil prinsessen der aldrig kunne tænke sig. Og brødrene rider igen afsted. De rider denne gang hurtigt. Men Klods Hans overhaler dem endnu en gang og siger, Halli halløj, her kommer jeg. Og denne gang har han fundet det fineste mudder i grøften. Og brødrene siger, ad, det vil en prinsesse der aldrig kunne tænke sig. Og Klods Hans siger, jo, for det er det fineste af slagsen, og fylder begge lommer fyldt med det fineste mudder. Brødrene gider slet ikke følges med ham mere, og skynder sig afsted, så de er fremme en time før Klods Hans. Og Klods Hans kommer først senere. For at komme ind får man et nummer, og så skal man stå i kø med alle de andre bejlere til prinsessen. De står så tæt, så de ikke engang kan bevæge sig, hvilket er meget godt. Fordi ellers så ville de sikkert slå hinanden, fordi de vil slås for prinsessen. Ind ad vinduet står hele landsbyens folk og kigger ind ad vinduerne. De er nysgerrige på, hvad der sker inde ved prinsessen, og hvordan de forskellige mænd frier. Den ene første kommer ind og kan slet ikke engang formulere sig. Han siger bare, hø. Og der sidder 3 oldemænd og skriver ned, hvad der bliver sagt, og det bliver udgivet i en avis. For 2 kroner kan man købe avisen nede på gadehjørnet. Alt, hvad der bliver sagt inde hos prinsessen. Og prinsessen er overhovedet ikke interesseret i en mand, der kun kan sige hø.
Så han siger, dur ikke, væk. Og prinsessen venter nu i spænding på den næste. Det bliver den første bror, der kommer ind. Og han kommer og har forberedt sig hele vejen og har tænkt, hvad han skulle sige til prinsessen. Men det eneste, han kan få ud at sige, der er varmt herinde. Prinsessen siger, ja, det er fordi, at min far, han er i gang med at lave kyllinger. Steg hanekyllinger til aftensmad. Hvad behar, siger den første bror. Og prinsessen tænker, dur ikke, væk. Og ind kommer den næste broder. Han har alle mulige tanker, men det er simpelthen så varmt inde i det rum, for der er helt tændt op, og han kan slet ikke tænke klart, for der er spejle i loftet, og mænd, der sidder og skriver ned, hvad man skal sige, og han bliver så nervøs, så det eneste, han kan få ud at sige, hey. Og prinsessen er ikke interesseret, og derfor siger hun, dur ikke, væk. Og ind kommer Klods-Hans som den sidste i køen, og prinsessen har næsten mistet modet, og siger, puh, hvor der varmt, siger Klods-Hans. Puh, hvor der varmt. Ja, men det er jo fordi min far, han er i gang med at stege hanekyllinger. Og Klods-Hans siger, nå, kan jeg så få stegt min krave, jeg har taget med? Ja, det kan du godt, men desværre har jeg ingen potter og pander, du kan stege den i. Og prinsessen finder så ud af, at det har hun ikke. Og så kommer Klods-Hans og siger, ingen problemer, jeg har taget en træsko med, den kan jeg stege kraven i. Nej, hvor er du klog, siger prinsessen. Og Klods-Hans fortæller så, at det havde han planlagt for hende. Og prinsessen siger, nå, men vi mangler jo desværre døbelse, og der er ikke mere døbelse. Det skal du ikke tænke på, siger Klods-Hans. Jeg har taget det fineste med, og tager det fine mudder op af lommerne, og klasker op på sin krave. Siger, ingen problemer, jeg har klaret det hele. Prinsessen spørger så om det sidste spørgsmål, og siger, har du set, at der er 3 oldermænd, der sidder og skriver alt ned, hvad vi siger? Blup, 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 blup. Ja, det har jeg. Det gør mig nu ikke noget. Og så tager han så hånden i lommen og tager det fineste mudder og kaster lige i hovedet på oldemanden og får prinsessen til at grine. Og hun griner så meget og siger, det havde jeg aldrig tænkt på at gøre. Det er simpelthen så sjovt. Du skal være min mand. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Klods-Hans fik sin kone og en krone og blev sat op på en trone. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Slut.